Men vi vil jo gøre det 2 gange til. Kortene fra Vaffelhuset. Men hvem har vundet flest dobbelt overstik i dag? Hvem har taget mere end et dobbelt overstik i en kontrakt i aften? Hvad siger du? Jo, altså vi har været dobbelt, og så er de 2 ned. Og der er 2 ned? Ja. Jeg vil gerne have nogen, der har vundet dobbelt kontrakter med hvor mange overstik. Et overstik? Ja. Helden og Jørgen har jeg foræret 2. 2 overstik? Ja. Okay, var det mod jer? Ja. Jamen, så beklager jeg, at det er jer, der skal have Vaffelhusets ærespring. For simpelthen at have leveret flest dobbelt overstik til modstanderne. Det må være den iskoldeste bund. Nu, jeg har sjældent været så flov som nu, fordi jeg står uden pokalen. Men jeg har heldigvis alle præmierne, og vi kan lave modelfoto senere af pokalen. Men da der er frit valg mellem flaskepræmier og bogpræmier, så skal vi uddele fra toppen. Så må jeg åbne ørerne. De går ikke glip af noget. Nej. Vi skal uddele med frit valg efterhånden, som vi uddeler, og derfor må vi gøre det fra toppen. Og vi starter med vinderne af A-rækken, der også er vinderne af årets Vinoplefinale, og det er Lone Mortensen og Charles med 143. De er ikke dårlige, vel? Sæt Charles på scenen. Ja, glimrende. Og hvad med, skal du ikke med? Jo, vi tager lige et billede bagefter. Vi tager et billede. Jamen, det er ikke med den. Ja. Vinder af B-rækken blev Birgit Poulsen og Britt Tue Carlsen.